Velkommen til Tunnel TV. I dag vil jeg fortælle om en tunnel, der løber under vejen. Fra den husrække her til den anden side. Den store bygning, der er derovre, det er Nationalbanken. Danmarks Nationalbank. Fyldt med guld, pengesedler, mønter. Det er selvfølgelig ikke meningen, at man skal kende til den tunnel, fordi så vil man kunne røve de ting inde i Nationalbanken. Nationalbanken er ellers godt sikret. Der er kameraer, der er kun én indgang, der er vagter. Men så er der altså også den her tunnel, der løber under vejen. Og hvorfor nu det? Jo, fordi der er ansatte på begge sider af vejen. Nationalbanken har bygninger både på den ene og på den anden side, og de skal kunne gå under fra den ene bygning til den anden, uden at skulle ud i det fri. For enden af gaden dernede ligger Kongens Nytorv. Det er ganske tæt på metrostationen og Københavns Indre By, og der ligger Nationalbanken. Den beskriver jeg i rødt guld, den første bog i min tunneltrilogi. Tak for nu.